er trykket. Smil og Marie sejler længst til lag. 2 båder bliver sejlet ekstremt flot lige nu. Joachim og Falhold har mistet en lille smule distance. Joachim og Falhold, det er vores kommende unge. Du har sagtens. Smil og Marie går over land her, så der er ikke noget venner på land. Joachim og Falhold har retten til vejen på Dyrmor. Alt hvad vi kunne forvente af en finale har vi herude lige nu. Her går Smil og Marie og Falholds chance. De laver det høje sat på at rulle den. Her der kan blive en rekonflikt. Det er klar Lule, jeg ved ikke om de fik plads til at gå ud ind. Det er ud som om Joachim og Falhold har tænkt sig at rulle mere. De går meget tæt til vinden. Så det er kæmpet op det der. Her mister Smil og Marie den. Joachim og Falhold overhælder den. Ikke noget flag for dommerne. Smil og Marie bliver nødt til at gå en. Joachim og Falhold med. Tæt kamp om finalen der. Alt hvad vi kunne ønske os ønsker for en finale. Er I tvivl om, at Smil og Marie er på lægeline her? Joachim og Falhold bliver rullet igen her. Smil og Marie 2 føring igen. 2 føringsskift inden for 10 sekunder. Smil og Marie tror, de kan holde mærket. Vi behøver ikke en bumpning og ekstra. Vi er nok nødt til at holde styren her, når det er så tæt. Ikke mere end en fæstning imellem de 2 både. Joachim og Falhold 2 meter igen her. Lad os se. Nu kommer den ægte manøvre altså her. Et glimrende guide for Smil og Marie. Bedre manøvre for Smil og Marie der. De giver en lille smule afstand, men Joachim og Falhold lige efter. Ej, de glider ud og trækker der. Joachim og Falhold kom ikke med i trykket der, mistede vigtige meter. Lige nu ligger Smil og Marie til at tage titlen. Joachim og Falhold skal virkelig vise noget der på det sidste. Kan være de store, jeg sætter Smiler her for at komme med op. Spændende. Smil og Marie har taget gode meter her. Smil og Marie ser lige nu ud, som om de kommer til at tage titlen. Holder sig som muligt bare hele vejen igennem. Joachim og Falhold er rart midte. Joachim og Falhold ser opgivende ud. Smil og Marie rundt om sidste mærke. Skal sætte Smileren lige med. Så har de titlen, det er det. Sætter Smileren her i en sidste bumling. Så er de mestre. Ligger ind mod land her, en sidste bumling ned i mål her. Kan de holde den? Jeg ser noget jubel ud på den båd der. Lige nogen, der bliver vundet. Sådan der. Og håber I alle sammen vender tilbage til næste år, hvor det andet årlige Downhill Skips Cross Championship skal afgøre, og Smil og Marie selvfølgelig skal prøve at forsvare deres titel. Tak for den gang!